Det er morgen på Jysk Væddeløbsbane. Nu kom Frede. Det kunne jeg høre fra Pelle. Ja. Kabermand Lars Brenner og hans datter Lisbeth gør klar til dagens turistkørsel i Aarhus. Lisbeth, der lige er fyldt 18 år, er ved at tage kørekort. Jeg skal også have køretime i dag, far, så Åge, han må snart være her. Jeg har egentlig ikke 42 kl. 11, så jeg kunne jo godt tage med ud og holde lidt øje med, hvad der sker i den kørebil der. Tør du det? Må den ikke. Jeg kan godt lige følge med i, hvad det sådan set koster. Det var den der hen, jeg lige ville prøve. Men du kan bare tage elleren, den kan du godt nå. Ja. Så tager vi den. Det vil lige godt. Heidi Lønborg er damefrisør og amatørkusk. I dag skal hun køre løb mod sin mand, Henrik Lønborg. Banedyrlæge Hans Skovgaard er på vej til stald Lønborg. På trods af øgenavnet Mads er Henrik en af landets bedste professionelle kuske, og dyrlægen ved godt, der står meget på spil for Heidi. Hvad så? Er vi klar til familiefejten? Hans. Kan du ikke bestemme dig til, hvad sulke du skal have? Nej. Du skal have den, du kan vinde i, jo. Ej, jeg var ved at grave den frem til Patricks løb, for der bliver lidt hektisk med at lige komme ud derefter. Nu må du love mig, du kommer før Mads. Jeg skal prøve at gøre mit bedste, det lover jeg dig, Hans. Du må vise det stærke køn. Ja. I landsbyen Røvved uden for Aarhus bor parret Hans og Birte. Hans har tømrerfirma Hans Jonsen Hansen og er sponsor for et af dagens løb på Jysk Væddeløbsbane. Men selvom Hans er sponsor og i dag skal overrække præmier, har han langt større ting at tænke over. Og nu, ja, Birte og mig har jo da været kendt hinanden i år. Over næsten 30 år, og man har været forlovet i 26. Og det der med at føre hende til alder, det er aldrig rigtig blevet til noget endnu, men vi er kommet da tæt på ved, at vi var i en færdselsuheld her i vinter. Og da vi var sådan lidt tæt på det, så der blev vi også enige om, så lige der, hvor ulykken var sket, at det var da godt sket, at vi skulle tage og få nu af at blive gift. For det er sådan set aldrig blevet til noget i den tid. Kusmus. Ja, kommer far. Mm. Hej. Så er det sidste spækbræt. Har du det? Til herresprænd med løbet. Det var godt, Hans. Har vi så snart tjek på? Ja. Lars Brenner er med sin datter Lisbeth til køretime. Brenner satser på, at kørelæreren Åge, der også er Brenners nabo, kan lære Lisbeth at køre bil. Så kan hun nemlig give en hånd med i kaberfirmaet. Det er Bovi. Ikke? Prøv at stoppe. Prøv lige at bremse. Ja, men når du nu sørg for har at finde koblingspunktet først, før du slipper bremsen. Ja, selv tak. Og vel. Der kan du mærke det, ikke også? Og så skal den have lidt omdrejninger på motoren. Ja, ja. Og så kigger du lige en ekstra gang. Og drejer godt til, når du nu skal køre igen. Prøv at se her, Lisbeth. Vi skal være tæt på kantstenen, når vi skal dreje rundt til højre, ikke? Og så skal du op og finde koblingspunktet igen. Men jeg tror, du skal afpasse fodret med det, den skal yde. Ja, ikke? Ja, det er det samme med en motor, jo. Den skal have én foderenhed per arbejdstime, den arbejder. Ja. Ikke? Og den her, den skal have et vis antal liter per time og per det, den forbruger. Ja. Så det afhænger af foderplanen, når du nu sætter den i gang. Og vi skal også selv have noget energi for at kan fungere. Ja. Det er rigtigt. Og hvor hurtigt er så, man må køre her, Lisbeth? 50. Ja, det er rigtigt. Der er gang i forretningen, hva'? Ja, der er gang i den hele tiden. Ja. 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 Det kan jeg i hvert fald. Det er helt sikkert den 15. august, og hvor skal det bryllup være fra? Det var ikke så godt. Det er den her går i kage. Den kører selv. Hvad vil du have? Vil du have den? Nej, skipper stærk. Det er jo din hof, der står her. Ja, den er stærk. Ja. På Jysk Væddeløbsbane er Heidi Lønborg ved at have nerver på forud for løbet mod sin mand. Hendes hest har ikke fået de rigtige sko på til løbet.
Og hvis hun ikke finder smeden, kan hun ikke deltage. Smeden? Hallo? Hvad med ham, den tyk? Der er hovedpine i dag. Hvad siger du? Smeden. Han har det ikke ret godt. Nej, men det er ikke ens betydning med, at han ikke skal tage sko af min hest. Har han ikke gjort det? No. Han skal da både Rasmus og Fien, så gør os ved. Han er sgu da gå helt i... Er han gået i sår? Sjette løv, ja. Heidi Lønborg er jo en helt fantastisk pige, som jo kan overkomme det utroligste. Hun har sin dameforsøgsfalon sammen med hendes mor, og hun hjælper utrolig meget til hjemme på studeriet og på vølvesbanen og i stallen og det hele. Så hun er i gang døgnets 24 timer. Jamen, jeg synes ikke engang, jeg kan se smedebilen. Hej. Hold han ned ved Thomas. Ja, på et tidspunkt. Ja, men nu er jeg sgu ved at have halv travl. Jeg troede, han havde været der. Nu kører vi over på min plads her under vedløbsdagen. Og det er herinde den bedste plads, plejer jeg at sige, på hele banen. For det er oppe for oven i det gamle banedommertårn. Banedommerne er flyttet over i måldommertårnet, så nu har jeg det alene. Og der har jeg jo en fantastisk god udsigt, så jeg kan følge med hele tiden. At hvis der skulle ske et uheld, så kan jeg være der med det samme. Og samtidig, når hestene nu bliver præsenteret og løber i hurtigt trav, så kan jeg virkelig kigge på dem alle sammen og se på dem alle sammen, om de nu er korrekte, om der er nogen, der eventuelt er nødvendige at slette for dagen. Hej, Agge. Det er Heidi. Kan du ikke kalde smedevagten over til Henrik Lønborgs stald hurtigt? Tak skal du have. Hos Hans og Birte er der også travlhed. Som sponsor på Jysk Væddeløbsbane skal Hans og Birte medbringe en præmie. Og den er Birte nu ved at pakke ind. Det er et hjemmegjort spækbræt. Og det her, det er til ejeren og kusken. Samtidig med får ejeren også et flot dækken, som Hans er ude at hente i øjeblikket. Og det her er med vores logo. Det synes vi er lidt personligt samtidig med. Det kan vi godt lide, når vi giver gaver. Det er, at vi har lidt, det har lidt personligt præg. Og så skal du dreje rigtigt på rattet, som vi taler om. Er det rigtigt? Nej, nej. Det er ikke rigtigt. Man skal krydse armene, ligesom du gør der. Krydse armene. Du kører ligesom din oldemor. Har hun kørekort? Det har hun. Det kunne man godt forestille sig, ja. Fordi der er mange ældre mennesker, der drejer på den måde, fordi de ikke er så mobile. Din oldemor, hun fik bil i 1931. Så skal vi til venstre, Lisbeth. Og den gang man tog kørekort dengang, der skulle man selv medbringe bilen, for kørelæreren havde nemlig ikke nogen bil. Hvad har det været for en kørelærer? Det var en kørelærer. Skal vi se, Lisbeth, det kan vi ikke, det her. Aarhus Midtby. Nå. Løbsdagen er i fuld gang, og dyrlæge Hans Skovgaard er på plads i sit tårn. Herfra kan han ikke bare holde øje med hestene. Han har også udsigt til de spillegale. Grundlaget for vellesporten, det er selvfølgelig spillet. Og der ser vi for eksempel over på et par vind, en masse biler. Og der er ikke spurgt tvivl om, at der sidder en masse mennesker derinde og hygger sig. Hvor kommer garten igen? Hvad? Hvor kommer garten igen? Karsten? Garten. Nå, garden, kommer de igen? Mm. Nå. Det gør de jo da. Tage og Lizzie er klar på banens drive-in, og glæder sig til at se Heidi køre senere på dagen. Tømmermester Hans Jonsen Hansens ærespræmieløb er slut, og Birte skal nu overrække spækbrættet til vinderen. Nå, nå. Det var ikke meget for. Det har jeg aldrig sagt dig til. Hvad med blomsterne? Vil du også have dem, eller skal jeg holde det der igen? Ja, det er blomsterne, så får du en eller anden. Ja, ikke også? Har du været oppe ved mormor? Heidi venter stadig på smeden. Har du været oppe ved mormor? Og der er nu kun to løb, til hun skal køre mod sin mand. Er lang tid siden? Patrick, da, jeg skal da ikke bedækkes. Patrick, lad være. Lad være. Basse, lad nu være. Patrick, hold nu op. Patrick.
Jeg er vist nødt til at binde dig. Sindssyg. Jeg kan... Jeg får et følge en dag. Med den som far. Rolig. Prøv lige at høre her. Spar lige kræfterne. Patrick, hold op. Det er jo hold så. Så. Hold nu op, ven. De skal se dækken, Birte. Du skal lægge det bag sig, Birte. Ja, og du skal lige give tegn til venstre og kigge over venstre skulder, om der skulle være nogen, vi kender. Nej. Så lidt. Det er jo godt. Så vil vi til venstre herhenne i krydset. Og der kan du så se, det er sådan et kryds, hvor du har... Ja, den har du. Hvordan er vi i pligten her? Den er... De der trekantede tavler, hvad er de betyder? Det betyder, at det er ubetinget. Der har du ubetinget ligepligt, ja. Det er rigtigt. Da jeg tog kørekort, var der tre ligepligter. Ja, det er nemlig rigtigt, Lars. Ja. Så skal du med i første gear og starte, Lisbeth. Det var da utroligt, hva'? Ja. Med at køre. Jeg skal lige ned i bunden og have mine tænder. Ja. Ja. Jeg har ellers svurt, at jeg aldrig var ret for dig, men du er en lovlig mossel, synes jeg. Hold så. Ikke også? Nej. Hold så op. Jeg gader ikke. Au. Basse, vi har altså ikke tid til det her. Så nu bliver du altså bunden et kort øjeblik her. Du kan godt få kalorier også ind, hvor den hører til. Ikke også? Pyn dig altså ikke på en løbsdag, du. Smeden er stadig ikke dukket op, og Heidi går nu selv i gang med at klargøre hesten. Der er kun en halv time til det store løb. Det er svært for Lisbeth at komme ud af rundkørselen, når hendes far distraherer fra bagsædet. Branner har luftet store planer for Åge. Lisbeth skal til at køre containerlastbil for firmaet, mangler en chauffør. Jamen det er jo spændende, Lisbeth. Ja. At du også skal til at have stort kørekort bagefter. Nej, jeg ved nok. Det er bare min far, der tror det. Jamen så har han jo også en god arbejdskraft der. Ja, ja. Ikke? Hun kan ikke køre og lave nogle containere sammen. Det er da smart nok. Tror du ikke, jeg har nok at se til? Hvad skole er det hele? Men skolen, den kan jo ikke bevæge hele livet. Ej, det skulle blive hårdt, det her AMG. Ja, for jeg kan jo ikke bevæge at holde til det her. Jeg har snart mere fortid, end jeg har fremtid. Jeg skal have en, der kan tage lidt over. Du har Lasse. Jamen, han vejer lidt inden han skal ikke for meget i skole. Det skal du ikke være mange for. Nej. Skal han ikke for meget i skole? Nej. Nå, han har regnet ud, når han kan slippe ud. Han er talt dagene. Nå, nå, inden han er startet. Inden klasse, inden, ja. Inden han kan komme ud. Ja. Tilbage på Jysk Væddeløbsbane, hvor smeden nu endelig dukker op i Lønborgs stald. Har du da helt glemt mig? Hva? Hvem er kommet i stedet for mig nu lige pludselig? Jeg kan alting selv, men altså. Du er immer væk en større og stærkere mand end mig. Skal jeg tage den ud herop, Svend? Kom nu her. Jamen, jeg skal ud og køre nu. Stiller jeg ham lige ud på gangen her. Kom. Nu vil jeg jo også smide den her igen. Kom, Spasser. Skal du have billetsko på? Betyder, at vi kommer for sent til præsentationen, så får vi bøder. Hvem får du snakket? Hvor har du været henad? Det var noget om sko. Og sko? Ja, du kan være glad for, at du ikke sad og drikke kaffe i dag oppe i tutten. Det ville jeg kaffe ikke heller. Gjorde han det? Er der hår nok, Svend, eller skal han have lidt hår her derpå? Hva? Jeg kigger lige efter. Hvor var det det for nogle vinduer? Det ved jeg ikke. Så må vi have dem sprøjtet. Ja.
Så er det jo hovn. Regner det nu? Ja, så ser det. Jo. Nu må vi se, Heidi. Vi er henne, vi holder med. Spiller du hende, ikke? Jo, jo. Til hvad? Jeg spiller hende til tredje. Nå, til tredje? Ja. Ja, jeg spiller Henrik foran. Heidi. Ja. Om få minutter skal Heidi Lønborg køre mod sin mand Henrik. Heidi spænder efter, mens Henrik har mere travlt med at drille. Hvad så? Hvor er der nu? Er du klar? Ja. Skal vi køre om opvasken i aften? Vi kan godt blive opvaskemaskinen, hva'? Ja, ikke? Men jeg vurderede lige. Prøv lige at stå stille, hest. Den der af Kaspers, den er jo ikke helt pålidelig hjemmefra. Nej. Og render sådan lidt ukoncentreret. Jamen. Men du må bare prøve at se og få det bedste ud af det om bagfra. Ja. Men kan det gå at vende så langt ud som muligt? Ja da, selvfølgelig. Ja, ja. Men ikke så grovt, så starteren han bemærker det. Nej. Ja, oh, sådan 30-40 timer mere. Mener ja, du det? Så meget skal hun nok ikke. Så meget kan hun ikke, ja. Nej, det tror jeg ikke. Men, har du hun skal lige have lidt mere, inden hun går til køreprøve i hvert fald. Og vi skal jo også lige have nået at komme på et køreteknisk kursus. Og hun skal jo lære at køre, når det er glat også. Selvfølgelig. Ja. Er hun gal i løb, sådan? Ja, de første 300-400 meter, ja, men, altså, så det hjælper sådan, det ikke også. Nej, det synes jeg ikke. Det er ikke sådan, at hun ikke er, jeg ikke kan holde hende, hvis det går op og sådan noget, vel? Nej, slet ikke. Når først hun er travlt ind, så går den. Så Heidi, nu skal du skynde dig. Og hun er løbt værds, hun er træet værds. Jeg kan da ikke på den ned. Nej, for den er det toren, der er gået i spids. Så nu fik han dernede. Det er godt, Heidi. Hun er oppe af, så du ser. Hun ligger som nummer 4. Tog du hende til at vinde? Ja, ikke også. Fik du Finn Larsen med? Hva? Ja, så har jeg toren til anden. Fik du Finn Larsen med? Men jeg har den træer med der. Se så, Henrik. Hvor var det, der ligger? Det er Henrik. Ham har jeg til træet. Det er Henrik og Heidi. Så nu skal du sørge. Det er godt, Heidi. Kom nu fremad. Jeg sprang den over. Jamen, det er nok to, hun holder sig bag ved Henrik. Tror du ikke? Ja, ja. Nu tænker jeg, hun går over. Ja, det var sjovt. Ja, vi er jo væk. Så helt tosset ser der ikke ud. Men det er svært at slå den toer. Nu går hun til igen, da. Det gør hun sgu. Nu kommer hun. Det er ikke godt, Heidi. Kom så op til den tår der og slå ham lige til det bra. Det er jo det, du skal, Heidi. Ja, for søren. Ja. Det er jo sjovt. Kom så, Heidi, lidt mere. Hun kører da godt, mand. Kan du se det? Har du to hånd med over? Ja, den er med til anden. Har du? Ja. Har du Finn Larsen med som tredje? Det var nummer her, han. Ja, det var jo ham, jeg sagde til dig. Ja, jeg har jeg med. Nej, tak. Jeg har den anden, der ligger jeg her, Henrik. Ja, men det bliver det. Se, hun er foran, Lizzie. Ja. Hun mener det. Det er fantastisk, men jeg fik desværre Finn Larsen med, og Henrik, han bliver ingenting. Nej, jeg har Henrik som træer. Ja, men det var da du kunne ikke tog den med. Kom nu, Heidi. Ja. Kør nu, så kan du godt vinde. Ja, du kan så, Heidi. Ja, det kniver lidt med den toer. Hun kan ikke slå toeren. Nej, hun kan ikke slå toeren. Nej. Og nu kommer desværre træeren. Det var ærgerligt. Ja, ja, men hun er tæt på dig. Det så ellers godt. Hun kan da du anden. Nu kommer du, Heidi. Kom nu. Nej, hvor hun kan ikke slå den træer. Nej. Det var ærgerligt. Ja. Hun blev toer. Det gjorde hun. Ja, ja. Nej, det var flot. Ja, det var flot kørt. Ja. Jeg har hende også som toer. Ja. Og hvem var det så? Så var det træeren, den her med. Det sagde jeg jo til at finde os. Nej. Nå, du vil ikke køre. Nej. Nej. I Kaperstallen er humøret højt. Brenner slap fra køreteamet med livet i behold. Og nu skal han og Krarup og de øvrige til den årlige firmafest. Er vi klar, gutter? Skal vi køre på dameshow? Ja, heller må vi det. Hold kæft, du er lige en Guy Cooper, der kommer ud. Ja.
dengang vi havde min det var vi nødt til. Hvad så først? Nu bare lige med anden pladsen. Ja, tak. Ikke? Det var flot. Ja, det var... Nu kan det være, at du er meget bedre end din mand til at køre, kan jeg se. Ja, jeg ved det ikke. Du er dygtig. Ja. Hej, hej. Hej. Så fine jeg er i dag. Ja. Jeg er ikke vant til at se så fine. Nej. Men I har jo også sponsorer det hele. Vi har været sponsorer, ja. Det er jo gået godt. Ja. Ja, det var... Hvordan går det fint, det her? Det går rigtig godt. Nå. Det håber vi da. Rigtig godt. Ja. Vi skal... Jeg synes, hun ser ud, som om hun er i fod, men vi skal vi nok lige håbe, have det skægge. Det er godt lige ved dig. Ej, det var klogt. Ja. Ja. Brenner og Kraup har hurtigt fået gjort sig til selskabets midtpunkt ved den årlige firmafest med guiderne fra den gamle by. Sidste år døde kusken Peter dagen efter skovturen, så nu skal han mindes. Så synes jeg, du skal fortælle Sandi, hvordan det gik til, at han stod i containerrummet, og så var der en, der smidte støvsuger over i containeren. Vi vil gerne have lov til at skåle for vores allesammens Peter Kusk, som vi kun oplevede sidste år ved vores skovtur, og så næste dag, så var han ikke mere. Nej. Så jeg synes, vi alle sammen skal sige skål. Ja. Og så må og mindes Peter. Ja, og så hensyn til forretten, så vil jeg håbe, de andre kusker, de klarer natten. Ja, jeg må jo stå på tur. Rigtig hjertelig skål. Jeg var der ved at skrive. Jeg var lige ved at skrige i svingen i dag. Hvad så, fatter? Du tabte jo. Ja, jeg må også. Jeg må tage op, hvad? Ja, det gør du godt nok, da. Men ellers har der været en fin dag. Ja, det synes jeg. Bortset lige fra de par kikser, der har været, så har det jo været godt. Så længe man ikke er bokser, så er anden plads jo godt nok. Ja, det er rigtigt. Det er nemlig rigtigt. Men jeg ved ikke, hvad vi skal. Kan vi gå hjem og mixe noget mad, eller hvad? Ja, det synes jeg. Ej, vi... McDonald's. Hvorfor gider du ikke være hjemme? Vi skal være hjemme. Jeg laver rabarbergrød til os. Har vi nogen rabarber? Nej, det er det eneste, vi kan. Skal vi ikke lave sådan en gang spaghetti bolognese, og så kan vi rigtig hygge os i aften? Nå, vi er alene hjemme. Fik I spaghetti bolognese i går? Jamen, det var ikke hjemmelavet. Det er det da. Filia i. Ja. Torsdag. Klokken 16.30 til 17. Eller 16 til 16.30 må jeg hellere sige. 4 til halv 5. Kan det gøre? Ja, 16. Altså bare halv 5 cirka. 16 til 16.30, ja. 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 Det gør vi. Det prøver vi da. Det er godt. Det er i orden. Tak for det. Tak. Ha' fortsat en god dag. I lige måde, eller? Det gik jo godt i dag. Tak. Godt. Skål. Bortset fra, der kun var én fejl. Det var, du kom før mig. Det var ikke lige meningen. Nej. Men ja, det er jo så derfor, jeg kan hygge mig lidt nu, ikke? Jo, nu skal jeg jo så røre i det her. Skibet ligger både dybt og tungt. Stævner mod et fjern og fremmed punkt. Sig så bare, jeg angst og fejl. Mit liv er mit. Derfor goodbye. Striler og børster i næste uge. Så ja, det var fint. Det var godt. Det er godt. Du skal derned. Du skal ikke være bange, Fille, vel? Kom. Kom så. Vi besøger Jysk Vedløbsbane igen på næste onsdag, hvor Tage og Lise skal på McDonald's for første gang.